sidste del af Dr. C. Asche artiklen Vejen fra sygdom til sundhed, menneskets indre kraftkilde. Åbner vi vort væsen for den kosmiske kærlighed og visdom, varer det ikke længe, før vi føler vor kraft vokse. Noget af det betydningsfuldeste for mange mennesker er, at de på denne måde, ved at føle sig i den kosmiske kærligheds- og visdoms varetægt, får bugt med den angst og frygt, der så ofte volder dem uro og pine. Angsten og sjælekviden er jo en følge af, at vi afspager vort væsen fra de kosmiske kærlighedsstrømme, og derigennem bliver et bytte for en knugende ensomhedsfølelse. Lader vi derimod det kosmiske lys trænge ind i vort sjæleliv, vil følelsen af at være beskyttet af gode magter snart give os ro og tryghed, sundhed og kraft. I virkeligheden stammer både vores legemlige og vores sjælelige lidelser og smerter fra, at vores tanker og handlinger har været i modstrid med loven for tilværelsen. Denne er ubønhørlig og kræver opfyldelse. Kommer vi i bevidst forbindelse med det kosmiske visdom og kærlighedsliv, vil vores livsførelse blive mere og mere også komme i kontakt og samstemthed med de kosmiske lovbud. Vores sjælelige indstilling vil efterhånden blive en sådan, at vi kommer til at tiltrække gode og kærlige impulser og følelser. Ja, vort væsen vil mere og mere blive et herberg for gode og skønne tanker. I en sådan atmosfære bliver der efterhånden mindre og mindre plads for uløst følelse og verdenssmerte. Tungsindets mørke magt over sjælen vil være brudt, og vejen til sundhed og livsglæde vil være banet.